du snakkede noget om det der med, at vores indre tilstand er afhængig af vores indre oplevelser. Det er fuldstændig rigtigt, det er det. Nej, det er ikke det. Var det ikke det, du sagde? Ja, det var det, du sagde. Det var det, du sagde. Vores indre tilstand skaber vores fysiologi, sagde du. Det er faktisk sådan, at vi får få nogle resultater, ikke? For at få nogle resultater i det hele taget, det kræver, at vi foretager en handling, ikke? Vi foretager en handling, eller vi foretager ikke nogen handling. Vi gør enten eller. Fordi det ikke at foretage sig en handling, det skaber jo også nogle resultater. Om vi gør noget eller ikke gør noget, det er en handling uanset hvad. Nogle gange får vi nogle gode resultater, eller vi får nogle negative. Det, der gør, at vi overhovedet handler eller ikke handler, det er vores indre tilstand, ikke? Vores følelser. Følelser. Det er sådan, jeg kan stave på det. Vi kalder dem K+. Det er kinestetisk. Gode indre fornemmelser. Eller vi får nogle negative K-minuser. Så det er vores følelser. Igen, om det er en K-minus eller en K+, der afgør, om vi handler eller ikke handler, som giver os nogle resultater. Og det, der er så interessant, som folk de ikke er klar over. Det er, de tror, det er det her, der er det hele. Det er det her, der gør, at om jeg har det godt, det er det, der gør, om jeg kan stå op og gå på arbejde, eller om jeg har det skidt, det er det, der gør, at jeg ikke kan gøre det, eller foretage mig noget. Men det, der i virkeligheden er interessant, det er, det, der skaber vores følelser, ved I, hvad det er? Det er faktisk vores tanker, eller vores overbevisninger, kan vi også kalde det. Så det er her, det er her, vi skal ændre på noget for at få en anden følelse, for at få en anden handling, for at få et andet resultat. Så det hele, det ligger hernede, det vi tænker om tingene. Er det muligt i verden? Er det muligt for mig? Det er en overbevisning. Hvis den fungerer, så får jeg en K+. Hvis jeg tænker, puha nej, og der er ingen, der kan lide mig, og hvad ved jeg? Eller jeg er ikke god nok, og jeg dur ikke, eller hvad det nu er. Jeg kan huske, på et tidspunkt, der troede jeg altid, at jeg ikke kunne få nogen kærestepladser inde i København. Og ved I hvad? Det var fuldstændig rigtigt. Det kunne jeg ikke. Hvad tror jeg om det? Tror jeg på, at jeg kan få en parkeringsplads, eller gør jeg ikke? Hvis jeg ændrer den tanke til, at jeg kan få en parkeringsplads. Lidt det, som Michael talte om tidligere. Det her er jo en del af vores mønstre, forstår I? Det er nogle af de mønstre, vi kan jagtage. Nogle af de overbevisninger, vi har, det er nogle af dem, vi får forærende i forhold til enneagrammet. Vi kan skabe bevidsthed ved hjælp af vores type på, hvor er det, de her ligger, hvor er det, de her, de fælder os. For eksempel som type 8 har jeg altid en overbevisning om, at man skal være stærk. Og hvis ikke man er stærk, hvis ikke jeg er stærk, så får jeg godt nok en K-. Men er det sandt, tror jeg? Behøver man altid at være stærk? Nej, det gør man faktisk ikke. Nogle gange har jeg jo fundet ud af med årene, hvis jeg viser, at jeg er sårbar, så får jeg faktisk langt bedre resultater, end når jeg holder fast i det her, jeg skal være stærkere i kontrol og have styr på det hele. Eller jeg skal have som femmer al den viden, der er til rådighed. Når jeg tror, at jeg er nødt til at vide en hel masse om emnet, for at kunne føle mig kompetent. Noget som femmeren for eksempel også kan have, det er det her med ikke at vi dele ud, men i hvert fald ikke dele det hele ud. Fordi hvad nu, hvis ikke der er nok? Når man finder ud af, at jo mere jeg deler ud, jo mere får jeg igen, så får man jo et helt andet resultat. Og sådan har jeg noget for alle typerne. Så det enneagrammet gør, den går ind og hjælper jer med at finde ud af, hvor er det, jeg har mine overbevisninger, som bremser mig i virkeligheden i forhold til det, jeg gerne vil. I forhold til den måde, jeg gerne vil være i verden på. I forhold til at opnå de resultater, jeg gerne vil opnå. Det vil faktisk sige lidt det, som Michael også talte om tidligere med hensyn til det her med at få sig en lykkelig barndom. Hvis kan du ikke lide din barndom, kan du jo bare lave den om. For barndommen er jo også bare en overbevisning, en tanke. Det er jo bare noget, jeg tror. Det er igen afhængig af, hvor er mit fokus. Hvad er det, jeg kigger på? Selv det, jeg står og siger nu, er jo en overbevisning. Så vores liv består af overbevisninger. Det her, det er jo kun sandt, fordi jeg tror på det. Så det er jo også bare en overbevisning. Så alt, hvad jeg står og siger, er en overbevisning. Kan I høre det? Forstår I, hvad jeg mener med det? Ja. Og så er det, vi kommer op og slås om sandheden. Hvem har sandheden? Er det mig, der har sandheden? Ja, for mig. Men min sandhed behøver jo ikke at være rigtig for dig. Fordi det hele handler om vores indre oplevelser. Så virkeligheden eksisterer faktisk ikke. Virkeligheden er kun den oplevelse, vi har omkring tingene. Så når jeg tror, at et andet menneske opfører sig grimt over for mig, er det så sandt? Måske siger det menneske bare noget, fordi det lige passer ind i deres verdensbillede.
det er jo mig, der skaber inde i mit hoved den indre tilstand, som afgør, om det er godt eller skidt. Var det svar på det spørgsmål? Ja, ja. De er meget interessant. Meget interessant. Har for eksempel en overbevisning om, at bare bliver med at gøre det forkert længe nok, så bliver det et rigtig godt resultat. Ved du hvad? Det er jo det, som Einstein kalder den glade, eller det lille, den lille sindssyge i virkeligheden. Okay. Fordi det, han siger, det vi mennesker gør, det er, at vi gentager vores mønstre igen og igen og igen. Det er der sådan set ikke, det er ikke det, der er det sindssyge. Det sindssyge er, at hver eneste gang, vi gentager vores mønster, så tror vi, vi får noget andet ud af det. Så det er den lille sindssyge. Vi gentager vores mønstre i en uendelighed. Og forventer, at hver gang jeg siger til mine kollegaer, altså helt ærligt, der må være nogen, der tager sig af den liste i dag. Og der er ikke nogen, der gør det. Og jeg siger igen næste dag, nogen må tage sig af den liste. Og næste dag ligger den stadigvæk på mit bord. Og så siger jeg det bare igen. Nogen må tage sig af den liste. Nogen må gøre noget ved det. Men hvem er nogen? Ja. Og jeg forventer, når jeg siger, der er nogen, der må gøre det, så har jeg allerede en i tanken, men jeg siger det ikke til vedkommende. Det må vedkommende selv regne ud. Michael for eksempel. Ja, det er jo noget, 8 er rigtig gode til. Og 5'er også. Jeg hørte lige en 5'er sagde, jeg er også supervisor, jeg arbejder meget som supervisor. Og så havde jeg nogen inden, og hvad hedder det, der skulle lave nogle coaching sessioner. Og så sidder den ene, hun er en 5'er, så siger hun, kunne man måske få øjenkontakt med uret? Sagde hun. Så rejser 3 af de andre sig op og skynder sig hen og vender uret om, så den her søde 5'er kan få øjenkontakt med uret. Så er der en, der siger, altså helt ærligt, behøver du at kommentere sådan? Og så siger hun, jeg kommenterede ikke. Jeg spurgte bare, om jeg kunne få øjenkontakt med uret. Og det kunne jeg. Og det er det, det hele handler om i virkeligheden. Hvad skaber vi inde i vores hoveder? Hvad er det, vi skaber inde i vores hoveder? Hun kommenterer. Så bruger jeg en masse energi på det, og får en indre dårlig tilstand. I stedet for bare at slippe det, hun bad om øjenkontakt med uret. Hun fik det. Men det handler om, har du en dårlig indre tilstand? Er du op at køre? Fang dig selv. For ved du hvad? Det er ikke det, de andre gør. Det er det, du selv tænker om det, de gør. Så det er dine tanker, der afgør, om noget er godt eller skidt. Så det, du behøver ikke mere at lave de andre mennesker om i virkeligheden. Fordi det er jo det, vi bruger rigtig meget tid på. Hvis bare de andre var anderledes. Hvis bare de andre ville gøre ligesom mig. Så ville der overhovedet ikke være nogen problemer i verden. Og de gør det bare ikke. De bliver bare ved med at køre deres arbejde. Så der, hvor du skal ændre det, hvis du vil have det bedre, det er din egen indre tilstand. Dine tanker og dine overbevisninger. Det, som jeg gerne vil invitere til nu, det er at snakke sammen 2 og 2. Om, hvad I kender til det her i forhold til jer selv eller til nogle andre. Så snak sammen. Værsgo.